forandringens vinde, de blæser på direktionsgangen. Hvor mange forandringer har du været igennem i din karriere? Hvor mange forandringstiltag har du implementeret som leder? Hvor mange omorganiseringer, sammenlægninger, nye systemer, arbejdsgange og kæringer har du egentlig oplevet? Forandringer, det er et levevilkår i den tid, vi lever i. Og derfor så skal enhver leder kunne mestre de nødvendige værktøjer til forandringsledelse. Og det skal de for at sikre, at virksomhedens forandringstiltag lander, som de skal. Jeg har lavet det her kursus meget praktisk orienteret. Går man på kursus, så får man en masse ny viden. Men det, der så tit sker, det er, at når du så kommer hjem, så gør du, som du plejer. Glemmer at implementere det i din hverdag. Så for mig er det rigtig vigtigt at sikre, at værktøjskassen den er nem at gå til, og at du som forandringsleder hele tiden ved, hvad er det, jeg skal tage fat i for nogle værktøjer. Det her kursus, det vil klæde dig på, så du bliver en rigtig god og kompetent forandringsleder. Så du ikke bare leder forandringer, men at du rent faktisk bliver en forandringsleder.